Vi har bygget en lille simpel tavle. Der sidder en 701 unit i, og på en afgang der har vi monteret en lille lampe på. Den er fresh fra pakken af, så den er slet ikke konfigureret endnu. Det vil lige prøve at vise, hvordan man gør. Jeg går ind på Wi-Fi indstillinger og vælger at få powernetværk. Når jeg vælger det, så kommer de automatisk en konfigurationsside op. Der kan vælge konfigurere Wi-Fi, vælge det tilgængelige Wi-Fi netværk, skrive et eventuelt password til den. Der vil vi gemme indstillingerne, og lige om lidt der vil enheden genstarte, og så er Wi-Fi konfigureret på enheden. Vi har nu konfigureret Wi-Fi på enheden. Det næste jeg vil gøre, det er lige vise, hvordan vi konfigurerer den og linker den til vores egen konto. Der sidder en QR-kode på forsiden af den. Den kan vi lige scanne med telefonen. Når vi gør det, så åbner den går ind til en portal inde på 4Power, og der kan vi vælge produktregistrering. Når vi gør det, så beder den om et login. Der indtaster vi, hvis man har en bruger i forvejen, indtaster man sit brugernavn og password, og ellers kan man lige gå ned og sign up og oprette en ny konto. Jeg har allerede en bruger, så den logger jeg ind med. Sådan her. Nu er enheden direkte tilføjet herinde. Og så kan jeg allerede nu gå ind og indsætte de forskellige indstillinger på hvert output. Først vil jeg i stedet for lige gå ind på tariffer, og så vælge om man er i Øst- eller Vest-Danmark. Der er forskel på, hvad strømpriserne de er. Derefter går man ned og vælger sin netudbyder. Vi er lige nu i N1-området, og jeg kan så gå ned og vælge, hvad for en tarif jeg kører på. Langt de fleste forbrugere de kører på en C-tarif. Så jeg går ned og vælger C-tariffen. Og fordi jeg er privat bruger og også betaler fuld afgift, så går jeg ned og vælger, at jeg godt vil have afgifter med i prisen, og jeg vil også godt have moms med. Det gemmer jeg. Og herefter vises priserne på indstillingssiden. De vises inklusiv de afgifter og tariffer, vi nu har valgt. Man kan enten sætte fast sætpunkt, så når strømmen er under en given pris, så vil enheden tænde. Det kan vi lige prøve at vise her. Nu sætter jeg lige til, hvis den er under 6 kroner, så skal den tænde lampen. Det er den hele tiden lige i dag, så nu skulle inden for et halvt minut, der skulle lampen gerne tænde. Det gjorde den der. Vi slukker lige for den igen. Og vi gemmer lige indstillingerne. Og inden for et øjeblik, der vil jeg gerne slukke igen nu her, når den lige har opdateret næste gang. Den kom der. En anden mulighed, det er at sige, at jeg skal bruge strøm i minimum 18 timer i døgnet. Hvis jeg vælger det, så vil den spares for de 6 dyreste timer. I det her tilfælde, der vil den tage en time lige over midnat, den vil være slukket, og så om morgenen fra 6 til 9, og så klokken 17. Det er rimelig atypisk, fordi med de nuværende tariffer vil det typisk være mellem 17 og 19, du har de dyreste tidspunkter i døgnet. Lige nu er vi uden for en periode, så nu skulle enheden gerne tænde igen her, så snart jeg lige har trykket igennem. Inden for et halvt minut, der skulle lampen gerne tænde. Det gjorde den der.